Hej, mit navn er William Bak. Jeg er direktør for Nemlig. Jeg vil her gennemgå den første side, I kommer ind på, når I kommer ind på vores platform. Den første side, I møder, det er dashboard. Det vil sige, det er et overblik over, hvilke sektioner vi har inde på vores platform. Jeg vil kort gennemgå, hvad de forskellige sektioner er. Den første sektion, det er virksomhedsprofil. Det er herinde, I går ind og indtaster virksomhedens oplysninger, og hvem der er ansvarlig for GDPR i jeres virksomhed. Det næste, det er dine systemer. I dine systemer, der er et overblik over, hvilke digitale systemer I har i jeres virksomhed, og fysiske arkiver. Det er jo noget, I skal indtaste derinde. Den næste sektion, der har vi i min virksomhed som databehandler. Det vil sige, hvis jeres virksomhed er databehandler, så skal I også bruge den her funktion. Også efterfølgende har vi Find hjælpedokumenter. Herinde, der løbende vil vi opdatere og tilføje nogle hjælpedokumenter, som kan hjælpe jer i jeres GDPR-arbejde. Efterfølgende har vi min GDPR-handlingsplan. Det er en handlingsplan, som vi har lavet, og vi ved, at det er en fremgangsmåde, som virker for alle virksomheder. Så vi har taget noget, der er meget, meget uoverskueligt, og gjort det til meget overskueligt. Efterfølgende har vi en artikel 30-rapport. Det er det Datatilsynet, de efterspørger, når de kommer på tilsyn. Efter det har vi en artikel 32-rapport, som er en databehandler-rapport. Det vil sige, hvis jeres virksomhed er databehandler, så kommer I til at skulle bruge den også. Til sidst, der finder I en hændelseslog. Den her hændelseslog, det er et sted, hvor man skal dokumentere, hvis der sker nogle sikkerhedsbrud eller sikkerhedshændelser i jeres virksomhed. Jeg vil nævne, at for hver sektion, der har vi en hjælpevideo, når I går derind, så I ved lige præcis, hvad I skal gøre, når I er der. Vi vil anbefale, at I starter med min GDPR-handlingsplan og ser, hvilke skridt I skal starte med at tage. Og herfra vil jeg bare ønske jer en god arbejdslyst.